meget hurtigt. Så ser man historien og kan identificere sig med et eller andet billede lige med det samme. Hendes billeder fortæller hver sin historie, og de påvirker mig altid. I den her udstilling er det meget glæde, synes jeg har fået af mange af billederne. Så kan jeg godt lide blandingen af teknikker, kartoffeltryk og akvarel sammen.